Halløjsa igen YouTube til episode 2. Og ja, jeg har fået en great ball, og så fik jeg det her. Og så prøver jeg at se, om vi har fanget. Woo! Gasly. Og hvad nature er han? Han er naiv, og det kan jeg ikke huske, hvad er det nu. Det slår jeg op til næste episode. For det gider jeg gøre det lige nu. Ja. Det er lige sommer, der skal til mig der. Det er lige meget. Opacity. Bum. Og hvor er den henne, hvis jeg kan finde den? Det var min mor, hvis jeg kan høre det. Opacity, der. Bum. Godt. Så er vi godt til at gå. Og det kan jeg ikke lide, så det slår vi for. Whoopsie. Det her, det er Creeper King. 12.900 sus. Gas, må godt gå ind der. Er du stadigvæk i kamp, lille shelter? Eller er du stadigvæk? Ja, det er du, lille shelter, så. Han har en kakuna simpelthen, og vi har lig på ham. Ja. Det kan godt være, at vi får vores første level her. Det gør meget godt. Så bare blive ved. Det er en engelsk server, hvis der ikke er mænd at spille på den. Og jeg viste IP'en i episode 1, så det synes jeg ikke, jeg behøver at gøre lige nu. Og vores gas lige er level 9, jubi! Vi er så glade. Det er Shelter, jeg ved ikke, hvor han kommer. Er det ham, der står? Det kan godt være, det er ham, der er her. Ja, der var han. Lige nede på fødderne. Skal jeg vide, om han så er færdig med at kæmpe? Jeg ved ikke, hvad der sker. Han er glitchet lige nu, Shelter. Jeg ved ikke, hvorfor. Men indtil det er, at den her server, at den kommer i slutningen af beta, og den begynder sådan at åbne helt, for den er ikke sådan rigtig åben endnu, så er det bare sådan nogle små episoder hele tiden. Jeg skal også lige passe på, at Gasly ikke kommer over level 5. Det vil ikke være så godt. Det kan godt være, at det er lidt kedeligt, så man bare kigge på det nu. Ja, det skal nok blive sjovt. Så det er Audis tur. Curse. Væk med spice. Curse, det kan godt blive godt. Meget godt. Gas, det er bare OP. Der er ikke noget ved det. Han er bare OP. Her kunne som godt stoppe. Nu har vi dræbt dig. Yes. Bum, vi klarede det. Og for en sikkerheds skyld, så vil jeg lige slå dit level fra gassen. Og du er stadigvæk i kamp. Ej, hvor hyggeligt. Fedt, Shelter. Du er lige lukket ud og lukket ind igen på grund af dig. Ej, hvor er du hyggelig, altså. Er du stadig i kamp? Ja, det var godt Shelter. Dygtig Shelter. Jeg fandt de ud af, at jeg var i game mode. Sådan der. To. Alle de her hus, de er tilsalg. Det er godt, at jeg skal købe sådan en tabskider. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Hvad er det her for? Jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er Cakes tempel. Ingen penge er der brug for. Og det er tv. Meget, meget majestætisk tv. Hvad mistede jeg? Det er lige meget. Nå. I næste episode, der tror jeg, at vi vil tage imod salen. Så ja.
Så vi hurtigt kan få nogle levels her. På ham, så vil det være perfekt. Det vil sige, Fruity. Magnitude. Det burde ikke skade ham. Det gør det så åbenbart. Curse. Nok det bedste, vi kan gøre lige nu. Hvis han så kan lade være med at angribe, så vil det være perfekt, så er det gjort. Pokehealer vi. Så har jeg lavet en aftale om, det må jeg godt lave. Og så når den her kamp er færdig, så stopper vi også med episoden. Så det er fint nok. Jeg er ret sikker på, at Naive Nature som gæst lige har et eller andet med speed. Jeg kan ikke huske det. Sådan der. Ej, vi kan godt tage på mere. Hvad er det der? Helikopter. Okay. Jeg ved ikke, hvad der er i gang med at spille det der. Og skal vi prøve at se, om vi kan finde den? Det kunne være fedt, hvis vi kunne. Vi kan stoppe med at slutte af med en 360 op på helikopter. Det lyder fint. Så det er det, vi gør. Det var det. Så sjovt ud. Up til helikopter. Okay, det var den her, der spillede det. Derfor. YouTube, vi ses i næste episode. Hej hej.